Så har vi endnu et ældre læserbrev, der selvfølgelig heller ikke blev trykt. Det er september 29. 2005. Og det er der jo ingen aviser, så vil vi en anden med. Overskrift. Hvilken ulovlig krig? En læserbrevsskribent har senest kaldt krigen mod Irak for ulovlig. Og en anden læser svarer med, hvilken lov? Ja, blandt andet den lov, der sikrer en suveræn stat mod fremmed indblanding. En sådan suveræn stat var Irak. Det var ydermere et land med infrastruktur og en betydelig orden. Skønt der sad en diktator og frygtet mand bag rattet. Men denne stærke mand kunne holde sammen på det hele. Nu er alt kaos, opløsning, en smadret infrastruktur og snart epidemier, større børnedødelighed med mere. Krigen kan aldrig vindes. Den er ikke lovligt grundet og et brud mod folkeretten, menneskerettigheder og al civiliseret humanitet. Hvilken dansker ville tillade tusindvis af døde for at befri Farum for Peter Brixtofte, fordi de mente, at han var diktator? Lige så tyndt er argumentet i denne sag. Danmarks regering vil nu gerne sende flere soldater og flere kamphelikoptere ned til dette selskabte inferno. Der vil ikke komme noget godt ud af det, men Lilleputlandet vil samtidig med, at det har mistet respekt over hele verden sammen med det forhatte USA, netop fremprovokere den 3. verdenskrig, alle levede i frygt og bæven for siden 1960'erne. Skam over Danmark, der lod disse uvise og fanatiske politikere køre Danmark i sænk. Dets renommé, dets stolthed, dets fremtidige skæbnebue. Tusinder af civile er slået ihjel, og det foregår dagligt. Det er folkemord, og det er værdigt at kalde for krigsforbrydelse.